det er muligt at beskære hortensia forever and ever, så snart efteråret sætter ind. Det bedste tidspunkt til beskæringen er dog i slutningen af vinteren, lige før den nye vækstsæson begynder. Så kan det gamle træ beskytte mod vinterforholdene. Beskæringsrådet for forever and ever er enkelt og tydeligt. For at opretholde en kompakt busk, klippes alle grene af ca. 15 cm over jorden. Så springer planten frisk ud om foråret og blomstrer overvældende. Det er naturligvis ikke altid nødvendigt at beskære. Hvis du for eksempel ønsker en kraftig busk, så er det bedst ikke at beskære den.